Vi skal snakke om Gestaltlov, og den hjemmeside, jeg har fundet, så den, som jeg har fundet dårligst, der var valgt mellem Unisport eller Logitech, som vi har her. Så det er sådan noget modemiljø og så videre hernede. Loven om nærhed føles ikke særlig godt, synes jeg ikke. Hvor nogen fordi står langt fra hinanden, og så hvis man kigger herop, det står så lidt langt fra hinanden i forhold til. Hernede, der vil jeg eventuelt tage nogle af undermiljøerne og eksamen. For eksempel om og kontakt og stillinger og partnerportal og investorer. Det vil jeg rykke sammen til en undermenu, der hedder information. Så har man sikkerhed og vilkår for anvendelse. Det vil jeg bare rykke under en menu, der hedder sikkerhed eller brug af produkt. Derudover har du Jaybird og Ultimate Ears, som jeg vil rykke under noget, der hedder alternative produkter. Det er to slags produkter, der, men som ikke er Logitech-mærket. Så har du så blogge og pressen, som man eventuelt kunne rykke sammen til noget, der hedder hold dig up to date, eller bare hold dig opdateret. Noget som servicetilbud og oversigt over siden, det vil jeg egentlig fjerne, for det synes jeg er lidt overflødigt. Hvis jeg klikker ind på servicetilbud, så kommer du bare ind under ting, de har på produkter, eller de produkter, de har på tilbud. Måden på, at jeg vil stille det her op på, der vil jeg eventuelt tage inspiration fra borgere, hvor det ser sådan her ud. Og så vil jeg egentlig stille det sådan op, måske med undtagelse med pilene, men jeg vil stille det sådan her op, fordi så ved man, hvad for en kategori man var inde under. Loven om ligheder. Der er alt, hvis du går her på kigger, så er alt det egentlig centralt stillet. Meget centralt i skærmen, og herover. Det ligger herovre til højre. Det giver egentlig også god mening. Man går ned i bunden og kigger, så det her, det starter langt med ud til venstre. Og så man kigger herfra, der er der et lille spring, men tager du herfra, og så herover til, der er der endnu større spring. Og så har du bare et abonnement på nyhedsbrevet, der er for at stille centralt, eller eventuelt venstre stillet, så står det bare over til højre. Hvilket ikke giver så meget mening. Der vil jeg eventuelt samle det her med, hvilket også er sket, når vi laver loven nærheden. Men der vil jeg eventuelt samle det mere, så det også står mere centralt placeret, for at man ligesom fik den lighed på hele hjemmesiden. Og den her vil jeg måske rykke herinde i bunden og stå, mens alt det, hvor man kan finde de sociale medier, vil rykke over til højre. Så det passer med de små logoer, det passer med de små logoer, der også har heroppe, så det giver en større lighed. I lukkethed, der er ikke nogen lukkethed i nogle linjer, der er opdelt, f.eks. som her og her eller her. Og det er måske også noget, man kunne lave, hvis man lavede det nye loven om nærheden, når man så rykker dem sammen til menuer og undermenuer. Heroppe, i stedet for, fordi går du her og kigger, så snart du krydser en linje, så skifter den bare. Og hvis du sidder og rykker med en mousepad på bærbare computer eventuelt, eller din hånd lige glider en gang, så vil du hurtigt komme til at klikke på forkerte. Der vil jeg eventuelt sætte bare. Det er et eksempel, man sætter nogle streger her. Måske ikke så tydelige, eller så, nu er de også lidt skæve, men lav sådan en opdeling af det. Og eventuelt også en streg herunder, hvor jeg så vil lave sådan en opdeling af det hele. Og det samme vil jeg gøre nede i bunden af siden. Nu har jeg godt nok ikke kunne få bunden af siden med. Men det samme vil jeg gøre der. Når vi snakker loven om baggrund, og hvordan det ligesom spiller ind, så passer meget godt, fordi klikker du videre her på billederne, så selvom det for eksempel er en skrigende farve, der kommer frem, så er ikke noget problem med at se flere ting, og det skal ikke farve noget, når du trykker på det. Så hvis du klikker videre en ny farve. Generelt har de meget mørkt tema, hvilket får hvide til at stå meget nemt igennem. Og så er der sådan en grøn en her, der falder lidt ud af det hele, som egentlig fanger ens opmærksomhed på en eller anden mærkelig måde. Det var gestaltloven, hvad jeg ville gøre ved Logitech hjemmeside, hvis jeg skulle arbejde med den.